aber voll beziehungsweise auch das kirchliche Prophet Mohammed, ein sehr früher Lösjahr, auch wenn man in Monte Frieden zu Donnerstag. Denk zum Allah, wenn ihr ein Rad will, oder ein Decker Windel. Und denk zum Allah, wenn ihr ein Windel, oder ein Decker Rad will. Euer Bewohner, et da in wer die Kuh erzählt will, und zähl Allah, auch ein Prophet Mohammed und Frau, wenn sie zu wer auch haben. Er og budbringer. I dag, på muslimer, skal vi tale om et meget vigtigt emne og en meget vigtigt aspekt i islam. Og det er beskedenhed. Beskedenhed vil sige, at når man for eksempel skal til at begå en synd eller noget frygteligt eller uret, at man er generet og tilbageholdende overfor Allah subhanahu wa ta'ala. Det er en følelse, man har. Det er en instinkt, man har. Beskedenhed. Og dagens emne i dag handler om, når man mister beskedenhed, er der ingen kur mod det. Og muslimer, vi har de sidste to uger vidnet en kæmpe stor dag, nemlig den 10. af måneden Muharram, som også kaldes Ashura. Det er den dag, hvor Allah subhanahu wa ta'ala befriede profeten Musa, må fred være med ham, fra farve og hans soldater. Profeten Musa alaihissalams historie indeholder masser af visdom. Men jeg vil tillade mig at prioritere en enkelt begivenhed, som fandt sted under hans tilstedeværelse. Allah subhanahu wa ta'ala siger, i Allahs navn, den mest nådige, den mest barmhjertige. Da han kom ned til Madians vand, fandt han der en flok mennesker i færd med at vande deres kvæl. Og han fandt ud over dem to kvinder, der holdt deres dyr tilbage. Han sagde, hvad er der i vejen med jer to? De sagde, vi kan ikke vande vores dyr. Før byrderne har drevet deres tilbage, og vores fader, her menes profeten Shu'ayb og fredværende mig, er en meget gammel mand, som ikke kan hjælpe os. Så han vandede dyrene for dem, og trak sig derpå til skyggen og sagde, min herre, jeg har behov for, hvad kunne en måtte sende ned til mig af det gode? Dernæst kom den ene af de to kvinder, generet, gående hen til ham og sagde, min fader indbyder dig for, at han kan give dig lønnen til gengæld for, at det du vandede byerne for os. Da han var kommet hen til ham og havde fortalt ham historien, sagde han, frygt ikke, du er sluppet bort fra et flok, der gør uret. Og muslimer, læg mærke til det, det udsager Allah subhanahu wa ta'ala bruger i disse vers. Allah subhanahu wa ta'ala bruger udsageren genert. Dette påviler, at den kvinde var af god karakter og gode manerer, og at hun havde en form for beskedenhed. Har Allah subhanahu wa ta'ala ikke sagt om Luqman og hans søn, og gå ikke hårdmodigt på jorden? Så denne her kvinde ud fra hendes måde, at være på den her væremål. Hun er en levende kvinde. Hun er en vældig kvinde og en kysk kvinde. Og muslimer, hvor er det mægtigt? Hvor er det mægtigt at forholde sig på denne måde? At have beskedenhed med sin væremål? Profeten Muhammed, må fred og velsignelse være over ham, sagde, til enhver religion er der en væremål, og islams væremål er beskedenhed. Og han tilføjer yderligere, at beskedenhed bringer alt godhed, og alt ved beskedenhed er godt. Og profeten må fred og velsignelse være over ham gjorde det klart og tydeligt for dem før os, og dem af os, som følges med beskedenhed i deres liv. Han sagde, dem af jer, som bevidnede det, som sendebudene kom med før jer, og havde ingen beskedenhed, det vil sige, de gjorde det, som begærede dem. Lad dem så gøre det, som begærede dem. Det er forholdet. Det er forholdet med at forholde sig med beskedenhed med andre, og især overfor Allah subhanahu wa ta'ala. Det, som budbringerne kommer med, det skal vi forholde os til, og vi skal praktisere det, og vi skal forholde os beskedenhed overfor Allah subhanahu wa ta'ala. Og vi skal være tilbageholdende med at begå frygtelige ting og handle med retfærdighed med vores medmennesker. Har I ikke hørt digten, som siger,
Hvis du ikke frygter nattens følge, og havde ikke været genert, så gør det, du vil. For ved og over er der ikke fred i livet, og heller ikke i denne verden, hvis vi ikke bliver genert. Personen forbliver i godhed, så længe vedkommende beskedenhed har. Profeten Muhammed, den fred og velsignelse være over ham, har sagt, beskedenheden og troen er ligeværd. Hvis man løfter den ene op, løftes den anden også. O muslimer, kære brødre og beærede søstre, der er ikke noget, der er smukkere end at smykke sig selv med denne værmål, at være med beskedenhed, da det er den smukkeste juvel, man kan tage på som menneske i denne her verden. Vi siger alle disse ting om at være genert og være med beskedenhed, men hvor er det i vores hverdag? Hvor er nutidens kvinders beskedenhed i deres hverdag, deres beklædning, deres karakter og manerer, eller når deres stemme når højt op ud på gaden og offentligheden, eller over deres mænd, eller når de bruger ytringsfriheden kortet mod deres mænd, eller når de beder deres mænd om at tage deres ting og rejse hjemmefra? Hvor er nutidens beskedenhed, når det kommer til, at de unge respekterer de voksne? Hvor er nutidens beskedenhed, når vi mishandler vores børn og vores forældre? Hvor er nutidens beskedenhed til dem, der værdiløst gør ulamaer, videnskabsmænd og lærere? Hvor er nutidens beskedenhed, når vi skal holde os væk fra løgne, tvivlsomhed og falskhed? Hvor er nutidens beskedenhed, når vi boykotter vores familier? Hvor er nutidens beskedenhed, når en muslim boykotter en anden muslim? Hvor er nutidens beskedenhed, når vi samles i moskéen for bagtaleri af andre? Hvor er nutidens beskedenhed, når medierne udsender falske og ugyldige medier ud til folket til deres fordel? Hvor er nutidens beskedenhed, når de ansvarlige for muslimerne ser bort fra, at blod bliver spildt, voldtægt og at muslimernes ære bliver vundet? O muslimske ledere, hvor er jeres beskedenhed blevet af, når I sætter hånd sammen med fjenden? Allah subhanahu wa ta'ala siger i Allahs navn, den mest nådige, den mest barmhjertige, O selvbud, forkynd hyklerne, at der venter dem en smertefuld straf. Det er dem, der tager dem, der fornægter troen til venner frem for de troende, er det magt, de søger hos dem. Al magt tilhører dog Allah. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os sandfærdige i vores handlinger. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os standhaftige i vores liv. Det er det, jeg har at sige. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse for mig selv og for jer. Søg ind i hans tilgivelse, for han er sandelig den mest tilgivende. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد بين المسلمون عباد الله فنسال الله عز وجل في هذه الساعه المباركه وفي هذا اليوم المبارك ان يرفع عنا الداء والوباء اللهم ارفع عنا الداء والوباء اللهم ارفع عنا الداء والوباء وسيء الاصحاب اللهم لا تدع لنا في جمعنا هذا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا تائبا الا قبلته ولا ضالا الا هديته ولا مبتلا الا عافيته ولا حاله من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها لنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا واجعله اللهم الوارث منا واجعل فقرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل اللهم مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم انصر المجاهدين في سبيلك اينما كانوا اللهم انصرهم نصرا مؤزرا اللهم فك اسرهم وسدد رميهم وارزق اهلهم الصبر والسلوان اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم جدد عليهم الرحمات وسامحنا اللهم فيما ضيعنا من حقوقهم اللهم ان كانوا محسنين فزد في احسانهم وان كانوا سيئين فتجاوز عن سيئاتهم
بفضلك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. اللهم أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. اللهم الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.
Thank you.